Teamet er samlet, og vi har en sen dag i dag, så det er super fedt, at alle faktisk er her, nu hvor klokken er lidt over 5 her, og jeg har fået endnu et spørgsmål fra en af jer, mine dejlige YouTube-seere. Jeg har lidt problemer med mit stativ her for tiden, så det må jeg lige leve med. Og det er Jacob, som spørger til, hvordan jeg får det til at fungere med min kæreste, nu jeg arbejder så meget, som jeg gør. Han siger, han kan jo se på mine videoer og mine vlogs, specielt Jagten på Saxe, skulle jeg forestille mig, at vi sidder herude til sent om aftenen tit, og spørger, hvordan jeg får det til at fungere med min kæreste. Og det er faktisk meget simpelt, Jacob, og det er lidt det samme svar, som jeg gav omkring det her med, hvordan du skal håndtere, hvis du har en partner, som ikke... og ikke er enige om, hvor meget jeg skal arbejde. Det handler om kommunikation. Det handler om for det første at sætte sig ned og have en rigtig alvorlig snak med sin kæreste om, at jeg vil rigtig gerne det her. Jeg vil gerne arbejde med det her projekt her, og jeg har nogle drømme omkring det her, omkring mit liv, hvor jeg gerne vil være henne, og hvad jeg gerne vil skabe. Og det er mit største ønske, min største drøm at gøre det her. Hvis det virkelig er det, for det skal du så gøre dig klart, er det så vigtigt, så du vil risikere dit forhold og alt muligt andet for det. Hvis det er det, så er du simpelthen nødt til at sætte dig ned og sige, prøv at høre her, jeg elsker dig, og jeg ønsker det bedste for dig, og hvis du også elsker mig, så ønsker du forhåbentlig også det bedste for mig. At jeg rigtig gerne vil det her, det betyder altså, at jeg er nødt til at arbejde meget mere, end de fleste andre mennesker gør. Men jeg vil jo også gerne være sammen med dig. Så vi er nødt til at finde en løsning, hvor begge dele ligesom kan fungere. Hvor vi både kan være sammen og være kærester. Og hvor jeg også kan gå efter min drøm. Fordi at det er det, jeg gerne vil med livet. Og så må man simpelthen lave en aftale, for hvor meget skal der arbejdes. Altså jeg har 2 dage om ugen, hvor jeg sidder herude til kl. 22. Og det er sådan en aftale, jeg har med Anne, min kæreste. Det er onsdag og torsdag. Det har lige en periode været tirsdag og onsdag, fordi vi rykker lidt rundt på tingene. Nu er det onsdag og torsdag igen. Der er jeg herude til kl. 22 om aftenen, og det ved hun fast, så hun kan også planlægge sin uge ud fra det. De andre dage, mandag, tirsdag, fredag, der kommer jeg tidligt hjem. Mandag og tirsdag, der er det sådan lidt forskelligt. Mange dage sidder jeg og arbejder i sofaen, for eksempel, mens vi så ser fjernsyn. Men er så, hvad skal man sige, til stede et par timer, når jeg kommer hjem. Vi sidder og spiser og snakker sammen, og sådan snakker om, hvordan har din dag været, hvordan har min dag været, og sådan nogle ting. Så sætter vi os som regel ind i stuen. Nogle dage sætter vi os ind på arbejdsværelset, fordi så har Anne også noget, hun gerne vil lave. Vi har sådan hjemmekontoragtigt. Der sidder jeg også inde i nogle af mine videoer, så det har jeg faktisk set. Og så sidder vi derinde side om side og arbejder med hver vores ting. Og nogle gange så planlægger vi det sådan i weekenden, hvis Anne for eksempel ved, at hun har nogle ting, hun også skal sidde og arbejde på i løbet af ugen. Så er det sådan, hvilke dage gør vi det? Så vi ligesom ved det. Og nogle dage, så er jeg 100% til stede. Altså så sidder jeg ikke og arbejder med computeren i skødet i sofaen, så er jeg bare sammen med Anne og hygger sammen med hende, og så laver vi et eller andet sammen, og vi holder også som regel fredagen sådan hellig til hinanden for at virkelig have noget kvalitetstid der, og som regel spiser en rigtig god middag om fredagen og drikker noget vin og får virkelig sådan snakket sammen, eller vær med at sætte os ind bare til fjernsyn for eksempel. Man sådan bruger virkelig mange timer, altså på bare at sidde og snakke om stort og småt, og sådan nyde hinandens selskab i virkeligheden. Og det tror jeg er nøglen til det. Altså det der med at kommunikere virkelig meget og planlægge fra uge til uge, sige, hvilke dage har du været, og har du travlt nogle dage, fordi så kan jeg også planlægge, at vi så arbejder samtidig de dage, hvor man måske har noget arbejde om aftenen. Og så ellers sådan varierer det fra uge til uge. Mærk efter, hvordan er stemningen, hvordan er, har hun rigtig meget brug for, at du er til stede lige i øjeblikket. Så sørg for at være til stede og være det i de perioder. Og så generelt, lad være med, det er også en ting, vi snakker meget om,
lad være med at bare sætte os ind og sådan blive pacificeret foran fjernsynet, sådan som når vi rent faktisk er sammen, så laver vi også noget sammen, hvor vi har kontakt med hinanden, hvor vi snakker med hinanden, og laver et eller andet fællesskab. Vi har rigtig mange brætspil derhjemme af samme årsag, så det spiller vi meget sammen. Jeg har tidligere en video snart om, vi spiller Stratego. Det gør vi. Vi spiller også PlayStation sammen nogle gange. Der har vi Tetris, som er en ting, så har vi en scoreboard derhjemme, så vi spiller Tetris mod hinanden. Og det er sådan nogle af de ting, vi laver sammen for at hygge os, eller sådan snakke sammen, spise noget god mad sammen, tage ud og lave et eller andet sammen, tage Tivoli eller et eller andet. I stedet for bare at sætte sig derhjemme og se en film, eller bare sætte Netflix på, og så bare binge en eller anden serie, altså, så vi rent faktisk får noget kvalitetstid. Så det vil være mit råd. Snak om det. Ha' den her snak først, hvor man ligesom siger, prøv at høre, jeg vil gerne det her, og det her, det kræver altså rigtig meget arbejde, men jeg vil også rigtig gerne det her med dig, med os to, så jeg er nødt til at finde et kompromis, hvor begge ting kan lykkes, og det er vi nødt til at tage en snak om, og prøve at finde en anden løsning, som vi begge to kan være tilfredse med, hvor jeg både kan arbejde meget, men hvor jeg også kan være til stede herhjemme. Og så skal du nok være indstillet på at smide nogle af dine andre interesser eller bekendtskaber ud, for at få mere tid med din kæreste derhjemme. Det vil i virkeligheden være mit råd. Hvis det er så vigtigt for dig, som det er for mig, det er ekstremt vigtigt for mig, at mit forhold med Anne fungerer, fordi jeg synes, Anne er fantastisk, og jeg vil gerne være sammen med hende resten af mit liv, og have børn med hende, og alle de her ting. Så for mig, der er de to ting, det er det, jeg bruger tid på i mit liv. Det er Saxis, og det er Anne. Og alt andet kommer ligesom i anden række. Så det er mit råd til, hvordan du får det til at fungere, selvom du arbejder meget, og du har en kæreste. Jeg håber, du kan bruge det til noget.